Øj, hvor er du dygtig. Oj, hvor er Angel dygtig. Og hurtig, hva'? Og løber Angel hurtigt. Øj, pas på stolen. Oj, det går for hurtigt. Far kan ikke følge med. Øj, se. Øj, se. Er du ved at være træt? Er du ved at være træt? Med baby. Hvad laver baby? Hvad siger baby? Hvad siger baby? Hvad sket? Kan far ikke have noget at kysse? Kan far ikke have kysser, Angel?